Har du set min første video med den her MG4X Power? Hvis ikke du har set den, så prøv lige at tjekke den video. Eventuelt inden du ser den her, ellers så kan du også bare tage den bagefter, fordi det er sådan lidt en føljeton, som egentlig godt kan gå crisscross, hvis man kan sige det på den måde. MG4'en, det er jo det vildeste tilbud, hvis du kigger på hestekræfter for pengene. Og det er det, jeg kommer frem til i min forrige video, at det er fuldstændig vanvittigt. Jeg har ikke prøvet en bil, hvor du får så meget power til den pris. 300.000 kroner, 7 års garanti, 435 hestekræfter, 0-100 på 3,8 sekunder. Lille bitte kryds, og det vender vi nemlig tilbage til, fordi de der 3,8 sekunder kræver måske lige nogle forhold, som jeg ikke har i øjeblikket. Men i den her video, der er det nemlig, at jeg blandt andet tester, hvor hurtig bilen er, både fra 0 til 100, 30 til 130. Udover det, så stresstester jeg den også på langtur. Jeg tester simpelthen rækkevidden på motorvej i vintervejr, hvor jeg kører den højst tilladte hastighed, 260 km sådan cirka. Se også, hvordan bilen den lader. Og så giver der jo et 5 ting, jeg er vild med ved den her bil, og 5 ting, hvor jeg synes, at MG de måske skulle stramme sig lidt an. Videoen her er præsenteret i samarbejde med Keratec. Keratec er eksperter i dæk og fælge, og dermed også komplet hjul til elbiler. Tjek linket i videobeskrivelsen, og husk, at du støtter mig allerbedst ved at benytte mine samarbejdspartnere. Husk, nede i videobeskrivelsen, der kan du i øvrigt også se, hvordan du kan støtte mig med 29 kroner i måneden, eller hvordan du kan købe fed elbil merch, show statement, t-shirts og kopper og så videre, hvis du måske skulle have lyst til at give det som julegave. Nu skal vi tilbage til MG4 X-Power. Så skal vi have, kan man sige, stresstestet MG4'en. Vinterlige forhold, motorvejshastighed. Jeg kører altså det tilladte 130-110. Jeg kører på min sådan, testrute. Det er fra Esbjerg Lufthavn, ladeanlægget her, til afkørsel 50 ved Odense, det der hedder drejebænken, og retur igen. Hele øvelsen her går ud på, at jeg lader bilen til 80%. Også for ligesom at simulere, hvordan det ville være, hvis man havde kørt en længere tur. Og jeg er ved at forvarme kabinen og så videre lige nu, så det kommer bilen ikke til at bruge energi på. Men jeg har jo kørt den her tur tidligere, og det gjorde jeg altså faktisk både sidste vinter i en baghjulstrukket MG4 Luxury, og det er altså modellen med det samme batteri. Det er 64 kWh brutto, 61,7 kWh netto. Hold op. Min racebox, den vil ikke lige sidde fast. Nå. Det korte og lange er, at på den tur for et år siden, under lignende forhold, temperaturer lige omkring frysepunktet, der havde jeg et forbrug på 250 watt-timer per kilometer. Og det vil sige, at jeg kommer til at lade på den her tur. Specielt når jeg kun lader til 80%. Så var det jo også i sommer, at jeg kørte den samme tur i den selv samme MG4 Luxury udgave. Og der faldt forbruget selvfølgelig til omkring 195 watt-timer per kilometer. Og der var det jo sådan, der kunne jeg lige snige den hjem, men jeg kørte langsomt på det sidste stykke. Så uanset hvad, jeg kommer til at lade, for det her det er en X-Power, den er firehjulstrukket, den er også opgivet til at have et højere forbrug og faktisk 50 km mindre VLTP-rækkevidde end Luxury-udgaven med det samme batteri, fordi den her firehjulstrukket har mere performance osv. Jeg tror ikke, jeg kommer til at lade ret længe. Jeg kommer også til at prøve det her manuelle prækonditionering af batteriet, hvilket jeg synes er mega fedt, at den her bil den har. Min erfaring med bilen er, at under en halv time af det, du behøver at køre med det, så lader bilen altså bare som den skal, og den lader altså også virkelig godt lige nu, så alt er super, super godt. Det, du kan forvente af en bil som den her, det er 10-80 på omkring 26 minutter. Det overholder den altså, bare du bruger den her prækonditionering, inden du kører ind. Prækondicionering gør selvfølgelig også, at den bruger noget energi fra batteriet til at opvarme batteriet, inden jeg kører ind til laderen. Så derfor så går jeg ind og analyserer og kigger på, hvad er mit forbrug, inden jeg aktiverer prækonditioneringen. Vejrmæssigt i dag, jamen så er det som nævnt, det er en meget gennemsnitlig decemberdag, temperaturer lige omkring frysepunktet. Det er lidt blæsende en frisk til hård vind, og jeg kører jo både i med- og i modvind, så ja, det er jo ikke fordi det opvejer, men 24, jeg tror min telefon, den er begyndt at vise det på en ny måde. Jeg tror den siger, at vinden blæser med 24 km i timen. Så i princippet vil jeg nok få det, tænker jeg, samme forbrug, hvis jeg kørte 24 km i timen. Ja, jeg er ikke den store matematiker. Det er også lige meget. En anden ting, der er med den her bil, og som jeg fandt ud af i sommer, da jeg kørte turen, det er, at state of charge udlæsningen, altså hvor meget strøm der er i procenter på batteriet, den er ikke helt lineær. Det vil sige, at fra 80 til 40 går langsommere, en lille smule langsommere, det er ikke den store forskel, end fra 40 til 0. Og derfor så havde det været fedt, hvis jeg havde haft noget estimeret state of charge eller noget i navigationen. Og lad os lige prøve at springe ind og kigge. Når jeg springer ind i navigationen her, lidt laggy, altså softwaren i en MG4, det er ikke det fedeste ved bilen overhovedet. Men lad os prøve at sige drejebænken.
stregbænken ved Odense. Super. Det eneste, den fortæller mig, det er, at der er 129 km, og det tager en time og 14 minutter. Det kan jeg ikke bruge til ret meget, men jeg aktiverer selvfølgelig, som jeg plejer, og om ikke andet sikkert at se, hvor mange kilometer der er tilbage, og hvor mange estimerede kilometer den siger, jeg har tilbage, selvom det ikke er en regningsform, der er særlig fed at køre med. Det er lidt som at køre i blinde, når du ikke har det her estimerede state of charge. Til gengæld, så er det jo, at der er den her anden funktion, som jeg er fuldstændig crazy med i den her bil, nemlig, som jeg nævnte, manuel prækonditionering af batteriet. Og det slår jeg selvfølgelig fra nu, fordi at det aktiverer jeg først cirka en halv time, inden jeg ved, at jeg skal lade, og det bliver nok omkring på tilbagevejen ved Lillebælt eller sådan noget, kunne jeg forestille mig. Så nu er det sådan set bare vent. Jeg er på, hvad er jeg på? Jeg er på 75%. Jeg tænker 3-4 minutter mere, så er jeg good to go. Så nåede jeg 80%, og det betyder, at jeg er good to go. Det jeg lige gør, det er, at jeg nulstiller bordcomputeren, det er gjort nu, og så skal vi sådan set bare have startet et stopur. Og det kommer her. Kom til at starte. Så kører vi. Så er jeg kommet på farten, og ja, som jeg nævnte lige indledningsvis, så er det faktisk lidt en blæsende dag. Og jeg har et indtryk af, at det her det ikke er det mest støjsvage køretøj, jeg nogensinde har kørt. Men nu skal jeg lige fri af et par biler her, så prøver jeg lige at tisse stille et øjeblik. Og så prøver vi at måle støjniveauet i kabinen ved 130 km i timen. Decibel, det er i den rigtig høje ende. Det er faktisk mere støjende end den, kan man sige, oprindelige Tesla Model 3, som var kendt for at være lidt en larmekasse. Der støjer den her altså marginalt mere. Det skal så også siges, det er en lidt blæsende dag i dag, men altså det er jo ikke, altså for en vestjyde, så er det jo en ganske almindelig dag. Så nej, støjniveauet i kabinen, ja, det kunne være bedre. Så jeg lige for en kort bemærkning gjort et hold ved restepladsen her ved E20 motorvejen, hvor jeg jo sådan i mine tidligere videoer lavede sådan 30-130. Grunden til det er, at i min forrige video med bilen her, der kunne jeg ikke rigtig lave sådan en 0-180-0, simpelthen på grund af dårligt vejr. Det er stadigvæk dårligt føre, men her er det forholdsvis ryddet, og det ser nogenlunde forsvarligt ud at accelerere op til 130 på tilkørselsrampen. Det jeg gør, det er at naturligvis gå ind i bilens indstillinger, gå i sport mode, så skulle jeg have absolut mest mulig acceleration. Og ja, hvis man lige kigger på mit forbrug indtil videre, jeg har modvind på vej over, der er østenvind i dag, jamen, så har jeg faktisk et forbrug på næsten 300 watt-timer kilometer. 298 siger den lige nu. Det er sådan rimelig meget. Det håber jeg helt ærligt ikke fortsætter. Men det plejer at stabilisere sig lidt, når bilen har kørt noget, der kommer godt med varme i tingene osv. Men lad os nu se. Nu kører vi ned, og så laver vi en lille accelerationstest. Jeg har raceboxen siddende i forruden parat. Lad os prøve. Jeg siger 3, 2, 1, go! Åh! Ah, der er stadigvæk ikke. Wow! Okay, der er knald på. Som man måske fornemmede, så havde jeg en del hjulspind i starten. Egentlig ikke fordi jeg tror underlaget var så glat, men mere på grund af at underlaget er koldt. Og jeg kører godt nok på vinterdæk. 0-100. 5,09. Altså næsten 5,1 fra 0-100. Men det var altså med en masse hjulspind til en start. 30-130. 5,68. Det er ikke helt så hurtigt som jeg havde forventet. Men igen, jeg havde altså en del hjulspænd noget deroppe af, så hvis det hjulspænd stadigvæk har været der, da jeg har været over 30 km i timen, så har jeg jo tabt en masse tid der. Og ja, og så er det ellers bare tilbage i normal drive mode igen i øvrigt. Så jeg er kommet et godt stykke ind på Fyns land, og der er ligesom nogle ting, jeg allerede nu må konkludere med MG4 X-Poweren. Bl.a.
blandt andet, så er det altså forbruget. Jeg ved godt, jeg kører i modvind, og jeg har temperaturer lige omkring frysepunktet. Men det er altså afskyeligt højt, synes jeg. I forhold til, at jeg har kørt under nogenlunde samme forhold i december, jeg tror ovenikøbet, det var december eller januar sidste år, omkring frysepunktet, i en MG4 Luxury Line, altså modellen med det samme batteri, men kun baghjulstræk og 150 kW motor, altså 204 heste, der havde jeg jo et forbrug, der hed 250 watt-timer per kilometer. Her der ligger det altså bare stabilt på næsten 300, altså 298. Det har den faktisk skrevet stort set fra, stort set fra Esbjerg hele vejen herover. Det har den været meget enig med sig selv om. Noget af det, der egentlig er lidt sjovt at se på, det er, hvis man går ind og kigger på, altså hvad bilen har brugt strømmen på. Så den brugte 98% af sin energi på fremdrift, 2% på klimaanlægget. Og klimaanlægget, det er sådan en ting i en MG4, det er heller ikke det bedste i verden, det er fint nok. Den står faktisk på 25 grader, alligevel så har jeg valgt den her trøje på, fordi at det er okay herinde. Jeg vil skyde på, at der er sted mellem 20 og 21 grader herinde. Jeg har jo desværre ikke lige et termometer, men det er min fornemmelse er. Jeg kunne godt lige tænke mig, at der var 1 grad mere, men jeg plejer at sætte den på 25 i MG4, så plejer det at være okay. Sætter jeg den på 22, så fryser jeg. Men det er en generel ting. Der er rigtig mange kinesiske biler, de har så det der med, at klimaanlægget på en eller anden måde er kalibreret anderledes. Noget andet jeg også er nødt til at påtale ved bilen her, det er assistenssystemerne. Autostyringen, den skal du have ved. Altså, jeg har lyst til at slå den fra, men nu har jeg faktisk kørt med den herover, simpelthen for virkelig at mærke, hvad er det, den gør og sådan noget. Og den har altså nogle spøjse tilbøjeligheder en gang imellem. Jeg har ikke tillid til den her autostyring. Det er ikke sådan noget med, at den lige pludselig river mig ud i autoværnet. Det gør den ikke. Men jeg kan godt blive sådan meget nervøs, hvis du kommer tæt på de hvide streger osv. Noget andet, der også er ret irriterende, det er, at bilen er også meget nervøs i den adaptive fartpilot, når den kommer tæt på en forankørende for eksempel. Det kan den ikke helt finde ud af. Der kommer sådan et phantom braking osv. Der er bare plads til forbedring. Til gengæld er der nogle forskellige indstillinger, når man går ind og kigger på assistentsystemerne. Og der er sådan, jeg kan godt lige prøve nu her. Der er sådan noget, det der hedder sluk. Selvfølgelig så er der ACC, det er almindelig adaptiv fartpilot. Og så er der noget, der hedder tja. Det passer måske meget godt, fordi det er sådan en meget tja oplevelse med de her assistentsystemer. Modsat, når man lige skal ud og overhaler sådan noget, så er der altså knald på en MG4 X-Power, så er den super sjov. Men forbrugswise, altså jeg vil sige det på den måde, jeg er ikke nået til Odense endnu. Jeg startede med 80%, jeg er på 26% state of charge. Jeg ramte faktisk, den faldt lige til 39, da jeg kørte hen over Lillebæltsbroen. Så det er altså et rimelig hambert forbrug. Jeg er nede på 20% state of charge nu. Jeg er ikke ret langt fra afkørsel 50, men jeg sad og regnede lidt på det. Og det bliver faktisk lige presset til, at jeg kan nå tilbage til Lillebælt Nord. Det kan jeg nok godt. Specielt hvis jeg ikke tænder prækonditionering af batteriet. Men det er så valgt at gøre, for jeg vil gerne lade hurtigt. Og jeg har ikke rigtig styr på, hvad mit forbrug er til prækonditionering. Og derfor så prækonditionerer jeg nu til at kunne lade ved drejebænken i stedet for. Der er nemlig også et ladeanlæg. Og ja, så skal jeg jo i hvert fald nok lade til 65% eller sådan noget. Bliver det relativt langt ladestop. Afkørsel 50, så skal jeg af. Drejebænken ligger lige herinde. Og jeg er nede på 16% state of charge. Det havde jeg altså ikke set komme. Så cirka 64 procentpoint. Så jeg har kørt prækonditionering de sidste cirka 10 minutter. Jeg håber, det er nok. Der kommer også en lille bit smule varme i batteriet ved, at man kører motorvej. Ingen lunde nok til at varme batteriet til den temperatur, så den lader godt. Og det er jo noget af det fede, der er ved elbiler. Der er så lidt spildenergi, altså varme, der bare slipper væk fra bilen. Jeg er nødt til at bruge energi på at varme batteriet, så det når den temperatur, det skal have for at kunne lade. Men ja, nu har jeg Clevers ladeanlæg, drejebænken lige herover. Der kører jeg ind, topper op til i hvert fald 65. Og så skulle jeg være good to go til at nå Esbjerg igen. Så er jeg fremme, så er det bare stikket i. Og lad os lige tage en mellemtid. Nu vi er her, skal jeg lige huske. En time og
9 minutter. Kan man se det? Kan man se det? Ja, 1 time og 9 minutter præcis. Jeg lige satte mig ind i varmen igen. Jeg skal sige, MG4'en den lader altså godt. Jeg har prækonditioneret i hvad? 10 minutter. Og ja, med det samme, så springer den op, lader med det maksimale 140 kW. Det er det, den er lovet til at kunne, og det kan den. Og det, jeg også har oplevet tidligere, når jeg har lavet de her batteripakker, det er, at den holder de her 140 helt op til 50%. Så det går rigtig, rigtig stærkt. Jeg har lavet i ganske få minutter, og nu er jeg allerede på en 24%. Jeg forestiller mig, at det bliver et relativt kort ladestop, det her. Men stadigvæk på grund af det høje forbrug, væsentligt mere end de der 5, 8, max. 10 minutter, jeg havde regnet med. Vi kommer nok lige over et kvarter i hvert fald. Men så skulle jeg også have strøm nok til at nå tilbage til... Esbjerg. I øvrigt, så er det dejligt, at man kan sidde med varme på, mens man så lader. Så er jeg faktisk allerede på 66%. Det jeg oplevede, det var, at lige omkring 52%, der faldt ladekurven ret drastisk fra omkring det der 135 kW ned til 72, og der ligger den faktisk stadigvæk. På omkring mellem 70 og 72 kW ligger den stadigvæk og lader med. Så jeg tænker, jeg trækker stikket, og så skulle jeg være good to go til at nå Esbjerg igen. Så har jeg 23 km tilbage til Esbjerg Lufthavn, hvor jeg skal lade igen. Og jeg kan jo allerede nu se, at jeg har fået ladet for meget. De der 19,5 minutter, tror jeg det var, jeg lavede i Odense ved drejebænken, det var alt for meget. Jeg kunne nok godt have kuttet 5 minutter af, hvis det var. Jeg kunne nok have holdt det på et kvarters opladning, og så stadigvæk nå frem og køre fuldstændig almindeligt. Det har været, der var lidt meget trafik lige omkring Odense, men ellers da jeg kom fri af Odense, og sådan noget, der har der sådan set bare været, som man kan se nu, stort set ingen trafik. Så jeg har sådan set bare holdt også en rigtig høj gennemsnitshastighed. Lige nu 112 km i timen, og den stiger, fordi jeg ligger på 130 stykket her til sidst. Det har været lidt vejarbejde lige omkring Lillebælt. Nu gør jeg det, at jeg skal vi se her. Nu går jeg ind og starter prækonditioneringen af batteriet. Det kommer til at fungere i 10 minutters kvarters tid eller sådan noget. Og så tænker jeg, at bilen den lader præcis som den skal, når jeg er fremme ved ladeanlægget ved Esbjerg Lufthavn igen. Så er jeg ved at være tilbage ved Esbjerg Lufthavn. Så lader vi op, og så kigger vi på, hvordan det hele er forløbet. Tilbage i indkørslen med MG4'en, og nej, det er ikke samme dag. Al sneen den er stort set væk igen. Det er sådan, det er i Vestjylland. Det er søndag i dag. Jeg skal aflevere bilen igen i morgen. Og jeg håber jo, at du har kigget på begge videoer med den her bil, for jeg synes selv, der er nogle ret interessante guldkorn om en ret interessant bil. Blandt andet flest hestekræfter til prisen. Men MG4'en, hvis vi lige skal bryde den her køretur lidt ned, så endte jeg med at have en gennemsnitshastighed på 113 km i timen. Det har jeg prøvet rigtig mange andre gange på den her tur. Men det er uden det, jeg har trukket fra for opladning. Hvis jeg trækker den tid fra, der gik med opladning, så er jeg nede på en gennemsnitshastighed på 99 km i timen. Men jeg kom også til at lade for meget. Og det gjorde jeg simpelthen... jeg landede jo tilbage i Esbjerg Lufthavn med 13% state of charge. Men jeg skal også indrømme, at det var selvfølgelig med min batterivarmer sat til. Det var også... hvor jeg måske kørte lidt som en idiot for at forsøge at få state of charge endnu længere ned. Jeg havde håbet på at kunne komme til at lave en 10-80. Det lykkedes mig simpelthen ikke. Jeg kunne ikke få den helt derned. Så jeg vil egentlig mene, at hvis jeg ikke havde kørt med batterivarmer, det ville jeg jo ikke gøre, hvis min endedestination det var mit hjem, hvor jeg bare ville AC-lade, når jeg kom hjem, så havde jeg jo ikke aktiveret batterivarmeren. Det gør du kun, inden du skal DC-lade bilen, for eksempel. Og jeg havde kørt almindeligt bare 130 resten af vejen. Jamen, så tror jeg egentlig, jeg var endt i Esbjerg med mellem 18-20% state of charge. Og det betyder jo, at jeg har ladet i hvert fald 10-15% for meget på bilen. Jeg brugte jo næsten 20 minutter på at lade i Odense, og det kunne jeg nok have reduceret. Og der er jo også en anden ting med den opladning. Det har jeg jo prøvet nu. Jeg har lavet DC-ladet den her bil 2 gange den her uge, jeg har haft den. Og jeg kan faktisk lige vise begge ladekurver her. Og det, der er rigtig, rigtig tydeligt, det er, når du når 52%, så går den fra omkring 140 kW
ned til omkring et par 70 kW. Det sker begge gange, og det skete i øvrigt også, da jeg lavede et MG4, den almindelige Luxury Edition, som jeg kørte både for et år siden og for et halvt år siden. Og det egentlig fortæller mig, det er, at hvis du gerne vil være rigtig effektiv på lange ture, jamen så lader du ikke mere end til 52%, så kører du videre, fordi det er der, den lader mega hurtigt. Så vil du bare holde stille i maks 10 minutter eller sådan noget, så er du tilbage på 52%, så kører du igen. Men det er selvfølgelig også alt efter, hvad temperament man har. Gælder det bare om at komme hurtigt frem? Gælder det om at have en behagelig tur? Jamen så vil du gerne bare have noget mere, og så kan du altid starte op hjemmefra med 100%. Det vil de fleste jo gøre, hvis man skal på lange ture. På den her tur, der startede jeg jo med 80%, og endte jo faktisk med at være nødt til at lade i Odense. Og havde jeg haft bedre software, så kunne jeg også bedre vurdere, om jeg ville kunne have nået til for eksempel Lillebælt Nord, som jo er et sted, jeg har ladet ofte. Der ligger laderne lige helt ud til motorvejen, og det er super hurtigt at komme ind og ud igen. Og jeg havde heller ikke behøvet at lade så højt op, fordi jeg skulle ikke lade både til strækningen fra Odense og hele vejen til Esbjerg. Jeg kun skulle lade fra Lillebælt til Esbjerg, og så kunne jeg faktisk nøjes med at lade til 52%, og så havde det hele gået stærkere. Så det kan man altså godt spekulere i, hvordan ladekurven er på bilen her. Men i og med, at softwaren ikke hjælper mig, jeg kører lidt i blinde, jamen så valgte jeg jo så sådan lidt med livrem og seler at lade i Odense i stedet for. Og det er altså det, der giver den her lidt dårlige tid. Hvis jeg kigger på forbruget, det var jo også lidt højt. 298 watt-timer per kilometer derover. Cirka 250 watt-timer per kilometer hjem, der var modvind over, medvind hjem. Det giver mig jo et gennemsnit på 274 watt-timer per kilometer. Jeg havde en gennemsnitshastighed på 113 km i timen. Uden opladning, med opladning, var gennemsnitshastighed 99 km i timen, og jeg fik jo altså ligesom ladet for meget. Det kan man sådan konkludere lidt ud af, hvad man vil. Hvad synes du? Det kan du skrive i kommentarsporet herunder. Men det var en masse tal, en masse data. Kort og godt, den her bil, det er måske ikke det fødte langtursmissil, men den kører altså fedt, og kæmpe thumbs up for manuel prækonditionering af batteriet. Lad os komme videre til fem ting, jeg er vild med ved den her bil, og fem ting, hvor jeg synes, at MG måske skulle stramme sig lidt an. Den første ting, jeg er fuldstændig vild med ved MG4 X-Power, det er prisen. Det her, det er bang for the buck. Både når du ser på, hvad du får af små finurlige tekniske løsninger, og ikke mindst hestekræfter per krone. En anden ting, jeg synes, der er værd at bemærke ved den her bil, og som jeg gerne vil rose, det er, at der er blevet lavet nogle tekniske løsninger i den her bil, som jeg synes for prisklassen er rigtig, rigtig imponerende. Blandt andet, bilen her har et elektronisk spadedifferentiale. Det synes jeg er en mega fed ting i en bil til den her pris. Noget andet, der er mega fedt, det er den her frakobling af den forreste drivlinje. Det er jo sådan, bilen her er firehjulstrukket, permanent magnetmotor på begge aksler, 170 kW i bag, 150 foran, og den lille 150 kW motor i for, den kan altså mekanisk frakobles hjulene, når den ikke skal bruges. For eksempel når du bare ligger og cruiser ud af motorvejen, og det sparer selvfølgelig energi. Det er en mega fed løsning, og det er noget, man ser på langt dyrere biler lige nu. Og det er altså, ja, jeg kan ikke rose nok, at du kan få det i en bil til den her prisklasse. En tredje ting, jeg ikke bare vil rose, men som jeg elsker ved en MG4 generelt, og det er i alle modelvarianterne af MG4, det er altså manuel prækonditionering af batteriet. Den her funktion, det er jo noget, du lige skal lære at kende i din bil, altså hvor længe før du skal DC-lade, skal du bruge den her funktion. Lidt ligesom, ja, hvis du er gammel nok til at huske en choker i biler, som man jo selv skulle styre lidt. Og det er det samme med det her. Når du først ved, hvor lang tid i forvejen du skal aktivere den her prækonditionering, jamen så fungerer det mega godt, og det giver dig faktisk frihed i forhold til de biler, som måske ikke har alle ladestandere programmeret ind i systemet, og det er nemt og overskueligt at bruge. Jeg elsker manuel prækonditionering af batteriet. Endnu en ting, jeg gerne vil rose ved MG4 generelt, jamen det er fabriksgaranti. 7 år eller 150.000 km. Det er der helt klart nogen, der vil kunne lære noget af. Den femte og sidste ting, jeg gerne vil rose ved bilen her, det er dens evne til DC-opladning. Den lader afsindig flot på det her batteri, som faktisk gør, at den er meget anvendelig på lange ture, på trods af sådan lidt højt forbrug, især når du kører på motorvej på landevejen, så vil jeg formode, det er væsentligt bedre. Jeg har kun kørt småture, men det korte og lange er, den her bil, den lader mega godt. Cirka 26 minutter fra 10 til 80, når du lige lærer at bruge den manuelle prækonditionering godt. Her om vinteren, det er godkendt. Men så er der selvfølgelig også en liste med fem ting, hvor jeg måske er knap så begejstret for MG4 X-Power. Og den første ting på listen for mit vedkommende, det er bilens klimaanlæg. Som du måske har bemærket i videoen, så har jeg altid kørt med 25 grader i kabinen. Og det er ikke fordi, at jeg gerne vil sidde i Hawaii-skjorte og shorts. Det er almindeligt kendt, at
klimaanlægget i mange, ikke alle, men mange kinesiske biler, det skal stilles på de her omkring 25 grader, måske endda højere, for at du får reelt det, der svarer til 22 grader i mange andre biler. Det kan man lære at leve med. Det kan man bare abstrahere fra, så sætte den højere op. Den har jo ikke et større forbrug på grund af det. Det, der er lidt værre ved klimaanlægget, det er, at specielt, at det er noget, jeg har bemærket her i det kolde og meget våde vejr, som vi har haft i den uge, hvor jeg har haft bilen, det er, når du kommer ind med tøj, som måske er lidt fugtigt og lidt vådt, så dukker hele bilen til, og klimaanlægget magter altså ikke at ligesom komme det her til livs, med mindre, at du trykker på de her ekstra funktioner, så man kan sidde og råbe til hinanden inde i bilen, fordi det bare larmer fra klimaanlægget. Ret skal være ret. Når først bilen er blevet afdukket af klimaanlægget, så kan du sætte den tilbage i automatindstillingen, og så er det okay, men det bliver aldrig sådan rigtig godt. Et andet punkt, hvor bilen her ikke klarer sig specielt godt, det er på software-siden. Jeg var lidt omkring det. Softwaren er generelt sådan lidt laggy, lidt tung, ikke særlig køn at se på, men hvad værre er, så er det, at navigationsanlægget heller ikke hjælper dig på lange ture. Det kunne jeg godt tænke mig at blive forbedret. En tredje ting, jeg er nødt til at nævne, og det er en MG4. Klassiker, det er assistenssystemerne. De er simpelthen ikke gode nok. Særligt autostyringen, den kan måske endda for en uerfaren bilist gå hen og blive rigtig ubehagelig at køre med, måske endda farlig, og derfor så vil jeg på det kraftigste bare anbefale, at man slår det fra. En fjerde svaghed, som jeg har registreret ved bilen her, jamen det er MG4'ens forlygter. For det første så er lysoutputtet, det er ikke specielt imponerende, men det er dog LED, det er hederligt, det er okay. Det er jo ikke matrix-LED-lygter, det vil sige, at du har bare automatisk op- og nedblænding. Og nemlig styringen af op- og nedblændingen gør, at den er meget følsom. Lidt modsat min egen Tesla, som er meget glad for at køre med langt lys hele tiden, så er MG4'en faktisk mere glad for at køre med nærlys det meste af tiden. Særligt hvis du ligger og kører ude på landet og her i den her periode af året, hvor mange måske lige er kommet en lyskæde i et træ sådan ud til vejen ud på landet, så er det faktisk nok til, at den blænder ned. Så en stor del af tiden, der kører man med nærlys, samtidig med, at den er langsom til at blænde op igen, efter at den modkørende bil har passeret, så det kunne godt blive bedre. Og så er der det femte og sidste punkt, hvor jeg synes, at MG4'en mangler lidt. Det er softwaren igen, men her drejer det sig om, at vi har med en bil at gøre med ekstremt meget performance. 0-103,8 sekunder, en opstrammet undervogn, et opstrammet styretøj. Alle de her ting, der vil gøre bilen sjov, også hvis du for eksempel tager den på bane. Den har også en track-menu, men det er dybest set bare sådan en timing-funktion. Jeg har ikke kunnet finde sådan et track-mode, hvor man slår nogle af assistenssystemerne fra og også åbner en del mere op for ESP'en osv. Og det kunne jeg altså godt savne netop i en bil som den her. Til allersidst, så bare lige en information, det er ikke en af de her fem gode og fem dårlige ting, så er det, at bilen her, den skal jo også til service. Den har jo den her fabelagtige fabriksgaranti, 7 år eller 150.000 km, som dog kræver, at man kører bilen til regelmæssig service. Og det, som MG kræver, det er et service en gang om året eller for hver 24.000 km, hvad der måtte komme først. Så langt så godt. Jeg håber, du har fundet den her video brugbar eller på nogen måder underholdende. Og hvis det er sådan, at du har lyst til at støtte mig på nogen måder, så vil jeg bede dig om lige at kigge i videobeskrivelsen og benytte mine samarbejdspartnere. Det er den absolut bedste måde, du kan støtte mig på. Du kan naturligvis også støtte mig økonomisk ved at blive kanalmedlem til 29 kr. I måneden. Du kan også købe en fed elbil t-shirt med et sjovt statement eller en kop, hvis du er mere til den slags. Det kan du tjekke min shop, der er også links i videobeskrivelsen. Udover det, så er der selvfølgelig også muligheden for at blive gratis abonnent af kanalen. Det kan du gøre ved at trykke herover, hvor jeg står med piu piu pistolfinger. Herover er der en video om elbiler, du sikkert vil synes om. Og ellers så vil jeg bare bede dig om at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube og tale pænt i kommentarsporet. Vi ses.